kigger over på os. Kom nu. Kom nu. Kom nu. Altså, der filmer I, hva'? Okay. Ja. Så må man prøve at dreje på igen. Og på en mobil. Kun helt ned. Igen. Okay. Så er det bare to boom på resten. Ja. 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 Det er bare ikke min far. Kom vi stående, Maria. Zoom. Det er hårdt. Hvad? Det er som at sidde i det mindste dog. Følg med. Maria, der kommer et tog lige om lidt. Så er det flotte skokæble. Jeg bruger din her. Der er bare ikke noget på den. Stop. Der kommer et tog. Og så går de sådan på sted. Okay. Ej, jeg skal være fint. Kom så. Nej, Det er hårdt. Stop. Prøv lige at gå ud og få sted igen. Nej, der kommer et tog nu. Så det er måske ikke lige en god idé. Nej, vi skal have tog med. Au, det er gris. Gris? Og så er det okay? Gris. Jeg vil gerne være. Tog? Vi filmer opera.